Jeg oplever til dagligt, at rigtig mange unge har svært ved at udtrykke sig ordentligt på dansk, både skriftligt og sprogligt. Især hvis de har forældre fra et andet land. Det ender altid med, at man har to halve sprog. Man kan hverken sit modersmål 100% eller det danske sprog. Derfor mener jeg, at vi skal have modersmålsundervisning tilbage i skolerne. Morten, at her i Køge, der har vi jo mange borgere med anden etnisk baggrund, som også har det her med sprog- eller kommunikationsproblemer. Fordi man både får, altså fordi man får det der halve sprog hjemmefra og halve sprog på skolen og sådan nogle ting. Kan du give et lokalt bud på, hvordan man kunne gøre det mere, hvordan man kunne gøre det bedre i Køge Kommune? Jeg synes, man skulle skynde sig i Køge Kommune og skrive til min kollega børne- og undervisningsministeren og sige, at man er meget interesseret i at blive en del af det her forsøg, hvor vi altså på en lang række skoler i hele landet vil prøve at blive klogere på, hvordan man får modersmålsundervisning på den helt rigtige måde i en dansk kontekst. Og det vil jeg da opfordre til, at man griber chancen nu, hvor det forsøg er ved at blive tilrettelagt, for at komme med og blive forsøgskommune på modersmålsundervisning. Så det vil være min opfordring. Jeg opstiller til kommunalvalget i Køge for det radikale Venstre, fordi demokratiske unge skal skabe Køges fremtid. Vi tror på fremtiden.